Jeg fik konstateret myelomatose for 5 år siden. Og jeg har det, der hedder en asymptomatisk myelomatose. Hvilket vil sige, at den ikke er behandlingskrævende. Men det var selvfølgelig et stort chok for mig ikke, også at få denne diagnose. Jeg vil sige, at jeg er sygeplejerske i forvejen, så jeg vidste godt en lille smule om det. Jeg havde hørt ordet før, men ellers vidste jeg intet om det. Og troede faktisk, det var noget, man døde af. Ikke? Men det gjorde jeg ikke. Faktisk, på det tidspunkt vidste man jo ikke, om jeg skulle i behandling på et tidspunkt endnu. Men jeg har faktisk ikke været i behandling endnu. Så det går rigtig godt. Jeg går til kontrol en gang hver 3. måned. Og det er jeg meget tryg ved. Min blodprøver stiger ganske langsomt, så på et eller andet tidspunkt bliver det nok nødvendigt, at jeg skal i behandling. Men det er okay. Det har jeg det fint med. Jeg besluttede så efter et par år at opsøge noget mere viden, ikke også? Og gik i blandt andet en netværksgruppe fra Dansk Myelomatoseforening, som de har oprettet rundt om forskellige steder i landet. Og det fik mig så videre til at gå ind i bestyrelsen, ikke også, for den Dansk Myelomatoseforening. Fordi jeg vil rigtig gerne hjælpe andre med sygdommen. Og sygdommen er jo sådan, at den har mange ansigter, ikke også? Mange er meget, meget syge, ikke også? Og nogle er knap så syge som mig, ikke også? Og det er jo helt. Så jeg vil gerne være med til at hjælpe andre, der er syge, med hvad de nu måtte have brug for. Og derfor er jeg også gået ind i bestyrelsen, ikke også, for at hjælpe så langt som det er muligt, jeg kan.